Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med overlockeren, som jeg lige skal give en gang smøring. Og der har jeg fået denne her oliepind, som er en kanyle. Simpelthen en kanyle med en lille pumpe til at pumpe olien ud med. Det betyder, at man meget nemmere kan komme ind og lægge olien lige præcis der, hvor vi skal ned og ramme. Og der ikke kommer for meget olie i gang. Der er bare et lille tryk her på siderne, så kommer der en dråbe olie ud. Så et dejligt redskab til, når vi skal smøre, at vi ikke skal have en stor flaske hen, og der kommer en stor dråbe ud. Her kan vi præcisere og komme ned med den her syrefri olie. Så husk at smøre din maskine. Det er guld værd for maskinerne at blive smurt, både for øre og for ydelse. Rigtig god fornøjelse.